Velkommen til Boghavn IF. Din billet til Danmarks vildeste fodboldrejse. Fra C5 og hele vejen mod toppen. Vi filmer hver eneste kamp, så du kan følge med i vores jagt på oprykning. Uge for uge, mål for mål. Hele vejen til Superligaen. Og vi ved godt, at nogle af jer bare kommer fra tacklinger. Skødsene. Dramaet. Og de utrolige scener. Så tryk subscribe for at følge med i Danmarks bedste fodboldcontent. Det kommer til at være vildt. Det er sgu vildt, det må jeg bare sige. Okay, jeg vil bare lige høre, hvordan har du med, at Lukas, den ene kamp Lukasen står, så vinder vi? Jamen, altså, jeg har jo aldrig sagt, at jeg er bedre end Lukas. Har du ikke? Nej. Okay. Nej. Så det handler ikke om mig, det her, det handler om holdet, om Lukas. Men nu kunne han ikke i dag, så er jeg tilbage. 1-2 værbo. Og de knæ er okay? Det finder vi ud af. Nu må vi derefter. Der har vi vores gamle CB-duo. Den ene starter ude, og den anden han er skadet. Ja, det er hvad der sker, ikke? Kan jeg lige få en prediction, Steve? Vi spiller mod nummer 1 lige nu, faktisk. Lidt nummer 1? Vi ligger nummer 1. Hvad er din prediction? Vi har et godt hold jo, så jeg tror vi vinder. Og klart det her. Jamen dig, Alex. By the way, hvordan er det at starte ud? Det må være første gang nogensinde, du gør det. Jamen, hvis vi skifter ind i anden halvleg, så vinder vi jo først der. Ved du, hvor du skal ind? Ja. Nej, vi holder ikke længere lov af Lars. Der er ingen lov, Lars. Der er ingen udskiftninger, der er aftalt. Og det starter i medvind, og... Ja, det gjorde vi også sidst, jeg var med. Ja. Spil, hvad du kan se, den holder vi. Okay. Medvind, den skulle du tage med pap. Hvad så? Ved du, de ligger faktisk nummer 1, dem her. Ja, det gør de jo også, selvom vi vinder over dem i dag. Nå. Det ligger det stadig over os i hvert fald. Okay. Ja. Nej, jeg skal videre. Hvad siger du, han er? Og så Danny, starter på bænken i dag. Ja, det er fint. Kan jeg få en prediction på dagens kamp? De er jo gode, de ligger etter. Vi har jo spillet mod dem før, det kan jeg faktisk huske. Ej, jeg tror faktisk, vi har... Var det ikke det, vi spillede straffe? Jo, vi spillede straffe. Ja. Så jeg synes, det er et bedre hold i dag. Altså, så det tænker jeg, det er en god gang. Laver du et lille mål, når du kommer ind, eller? Det kommer an på, hvor jeg bliver sat. Jeg har ingen idé, faktisk. Okay. Altså, jeg har ingen idé, hvor jeg bliver sat. Jeg gør bare, hvad der bliver sagt, og så håber jeg på det bedste. Og så Bird. Ikke udtaget i dag? Indirekte, men jeg er lige kommet. Hey, jeg er heller ikke udtaget. Jeg er heller ikke udtaget. Der er også lidt niveau forskel på os to, tænker jeg. Okay, sygt. Hvad lavede du, synes du, i onsdag? Nej. Jeg lavede i den kamp, jeg spillede mod Brøndby. Men jeg har ikke spillet en kamp siden. En melding for dig i dag. Hvad tænker du, hvad der sker? Jeg tænker, vi har et genialt hold på banen lige nu. Og det er jo også derfor, at CC har valgt. Vi er så mange dygtige spillere, og han har valgt 15 af de bedste for dem. Så det skal nok blive en god kamp. Hvad er din prediction? Min prediction? Jeg siger 3 til os. Jeg kender målmanden. Han hedder Nøjer. Han er meget usikker. Nøje? Ja. Kom så, Boghavn! Skal vi på mål, dreng? Han har ikke holdt noget endnu. Drenge. Han har ikke holdt noget, målmand. Jeg har egentlig ikke så meget at sige. Gode takter sidst. Lad os bygge videre på det. Spille en god kamp. I dag er vi her. I dag der skal vi fucking vinde. Ubesejret hold. Fuck os dem. Lad os komme ind. Lad os få jagt de her 3 point. God fodbold. Banen er lidt klat. Det kan vi godt lide. Skyd udefra flat. Keeperen er lort. Ja. Så går vi ind, og så hiver vi de her 3 point, drenge. Velkommen til Borgen. Ja, tak. Er vi der? Ja! Er vi der? Ja! Velkommen til! Velkommen til! Velkommen til! Drenge! Can't say pop without the boom. Og velkommen tilbage til Boghavn IF. Her hvor vi fortsætter vores sæson i C4. Hvor vi i dag møder puljens nummer 1, Slægtens Boldklub. Vi har danset med dem før, der blev det en pardanskamp med endte 1-1. Hvor Slægten så endte med at vinde på straffespark. I dag håber vi at få alle 3 point for tangoen. Og lad os så flyve straight ind og se line-uppet, som ses her valgt til i dag. Lukasen har ellers en 100% win rate, men han kunne ikke i dag, så vi er nødt til at call SD Mads op. Efter præstationen sidste uge er bagkæden nu ændret. Så Lange og Trylle er på baksene. Og så har vi Oliver Kanobi og Hjalte Svendsen som stopperne. Midtbanen er heller ikke ændret, så vi har den norske gæst August Guardiola foran dem. I tieren Viggo Magic. Og front 3 er heller ikke ændret. Vi har Louis Løv på venstre, Mbappé på højre og Sibæk får lov til at starte op i 9'eren igen. Så er det faktisk den helt samme opstilling som sidste uge. Bare på nær lige en målmandsskifte. Anyways, på bænken i dag har vi en klublegende, Alex Atletisk. En fra Costa Rica, Danny Fernandes og en ny signing, Frost. Så here we go, mine damer og herrer. Det er blevet det tidspunkt, hvor I skal tage os popcorn og tage os snacks og så enjoy de her highlights. Med Boghavn i vores velkendte pink trøjer.
Slægten i en slags lilla. Og I får lige det direkte league table igen, som I kan se. Slægtens boldklub ligger nummer 1. 9 point for deres 3 kampe. Men lad os håbe, vi kan sætte en stopper for det. Og vi kommer ind i en tidlig sparring. Og Sibæk han sender lige et warning shot. Hvis du gerne vil have content, så bliver det ikke her. Så Sibæk sender en warning shot på stolpen med sine store hænder. Jeg mener fødder. CC slår ud med hænderne, så den norske æs går ind og vinder bolden flot hurtigt 1-2 med Viggo Magic. Mbappe har fri ud på kanten. Den norske æs er specialist i at slide ham through. Han har en unplayable fart her, hvor han tager bolden rundt om målmanden. Borghøns bænk mener, der er clearende op i at straffe lige her. Og det synes jeg også. Men dommeren har spillet kørt, den lander hos den norske hest. 7-47 den første chance. Slægten kræver ved at skyde en bold i dybden. Men den lander lige i hænderne for STMS. 9:30 inden nu er det frispark til Borghøn IF. Viggo Magic step up. Jeg har set ham slappe den ind i noget, der minder om, at det ikke er helt hans spot. Så er det safe hands for Slægtens goalkeeper. 11 minutter inde på dommerens Strava. Indkast fra den norske S op på deres banehalvdel. Han finder pap i en kanal. Tager trækker ligger den videre til Viggo Magic i masse space. Han lader op for ham den lange. Og et kvarterkamp er gået nu. Ali Wan giver bolden direkte til Slægtens bagkæde højre bak. Han lukker øjnene og slapper til den og håber. Tilfældigt lander lidt hos nummer 7. Flot cute backhale. Kommer til nummer 28 space. Men det tester ikke Mads. Ikke lang tid efter er det mere for Borghøn. Vi begynder at enjoy meget possession. Bolden kommer til Viggo Magic. 2 Slægten spiller rundt om ham. Han bliver taget med til tango. Dommeren er spillet kører Louis Løv. Han ligger den videre til Agus Guardiola. Han scorede sidste uge. Det er okay, kom igen! Fint, det er flot. Som vi så blev Viggo Magic taget til tango. Han var ikke tilfreds. Fik sagt nogle ord ud på banen. Og nummer 28, som vi kan se. Han gør ligesom jeg gjorde, da mit legetøj blev stjålet som lille og siger det til de voksne. Og Viggo Magic får et gult kort. Så Borghøn ned til 10 mand de næste 10 minutter. Og Slægten laver en slem tackling på Mbappe. Hey! Og CC kan ikke lide folk med 7 på ryggen. Og nu kæft. Hold dog din kæft, suger. Nej. Start 20 minutter ind i kampen nu. Ali Wan kommer lige til at trykke forkert på sit keyboard. Slægten samler bolden op. Nummer 7 gør det godt og holder bolden inde. Kommer igennem og slider den through. Men det er stadig easy work for Mads. Færdig! Kom nu, færdig! Det er din! Så det har faktisk været en rigtig god start for Borghøn. Vi har fået masser af possession. Og jeg tror, det er det sommer Slægten starter op. Folk spørger mig, hvad SDMS står for. S står faktisk for 6'er. Her går han op og spiller rollen. Prøver at ramme ham den lange ud på venstre bak med nummer 7. Hurtigt snapper bolden op. Borghøn stadig ned til 10 mand, og så sker det her. Det er super uheldigt. Ali Wan rammer den norske hest. Trylle kommer ud for at prøve at rydde op. Han prøver at slappe den op af banen, men kommer ikke længere. Nummer 15, der samler bolden op. Masser af lille trøjen i feltet, så han slapper den ind i mixeren. Væk! Borghøn tilbage til 11 mand igen. Hjalte Svendsen sparker målspark. Han er kun 21, by the way. Ung talent. Og den ender hele vejen through til Mbappe. Det er din mand! Følg ham her! Så det ligner, at Viggo Magic han lagde storheds ud på banen, da han blev sendt ud i de 10 minutter. Her oppe i det høje pres og vinder bolden selv. Hey, mand! Så får Viggo Magic til selv at få gul kort. Søren for at Slægten også får gul kort. Så nu er det den der 10 mand i de næste 10 minutter. Og her ser vi ham igen pounce på en mistake. Lægger han igennem til Mbappe. Du ved, han kan pace abuse. Lægger han ind til Sibæk igen i feltet. Han lægger den af til Louis Løv. Det er uforglemmeligt. Det skal det være. Så Slægten ned til 10 mand. Du bør bare være en piece of cake for Borghøn og holde possession. Men her er det dem, der kommer frem. Trylle, han bliver lige solgt et trylletrik. Og så kan deres venstre kant drive through. Han lægger flot aflevering og en endnu bedre first touch ind i midten. Men de skal forstå forbi SD, Mads. Mikkel! Stop, dreng! Sindssyg redning af STMS. Folk spørger mig, hvad SD står for. D står for decisive. Og nu er det hjørnespark til Slægten, men vi vinder den. Og så kommer han til Mbappe. Og så tænder han op for pace abusen. Biskop! Så Pap får skåret sig through up. Det er faktisk 4 mod 1 ind i boksen. Viggo Magic arriver late. Louis løber løbet derind. Pap prøver at pakke den til Louis. Men kommer til Sibæk. Ja, Sibæk!
Kom igen, Simon! Så Sibæk tager det i sine egne store hænder og tager Borg foran 1-0 slap på den ind. Og Borg vi er ikke færdig her, det er et kontraangreb. Viggo Magic ligger ud til Lange. Han kigger op og ser Louis Løv lave runs, han prikker bare videre instant. Louis Løv laver et flot, cute prik igennem tunnel for en pappe through. Ligger han videre til August Guardiola. Så flot håndteret August Guardiola. God redning af deres keeper. Og så en pappe med endnu et sensational miss. Ligner også det miss, han lavede for målstregen sidste uge. Så vi går til halvleg. Og der snakker ud på bænken om, at en pappe er cursed. Hvad siger du? Siger du pappe, han er cursed? Han er cursed? Han er cursed. Det er halftime. Velkommen til Borg of the Week. Borg of the Week er bragt i samarbejde med Borghavns sponsorer. Lokal bolig Valby, Hummel og vores leverandør Sports World. Og som har gjort, at vi for første gang kan have noget merch til salg. Så er det nu muligt for jer hjemme i stuerne at støtte Borghavn IF ved at købe hasteklæde. Linket er nede i description, og vi sender til hele Danmark. Så selv vores nordjyske fans, I kan få fat i et. Hvis I bestiller et, så please send os et billede på Instagram. Og så skal I nok blive Borg of the Week. Men kunne du tænke dig at være Borg of the Week, så lige en sjov kommentar. Det er nu Borg of the Week af Frank Ygavn, der skriver, at troede Borgens vogter var den dårligste keeper i landet. Men det jeg ser for Whoop er uden for min fatteevne. Justice for Borgens vogter, lad os så komme straight tilbage til videoen. Hold nu den fucking disciplin, som vi har snakket om med pasninger. I bliver for stressende at se på. Når jeg siger til dig, tag meter frem, så løb meter frem, i stedet for at aflevere den første gang til trylle. Nu går vi ud, og så kører vi dem her fucking over, vi gør. Men vi gør det med disciplin. Og jeg flår jer ud, hvis der er der ikke er disciplin. For de tre, der kommer ud nu, de er klar igen til at komme ind. Så I er nødt til at holde den disciplin. For når vi gør det, så spiller vi pissegodt. Men vi kan ikke tillade os at stå og kigge på og tænke, fordi I falder lidt tilbage i det samme mønster igen nogle gange. Min holdkammerat tager nok bolden. Nu går vi os ud. Vi laver ikke nogen dumme hernede bagved. Vi sætter ikke Mads. Han har stået rigtig godt. Vi har solgt ham et par gange. Og nu kører vi det her hold herovre, ikke også? Kom nu! Skål, boy! Alex! Så vi flyver straight ind i anden halvleg og ses, jeg har lavet alle tre udskiftninger. Så både Alex Atletisk, Frost og Danny Fernandes er kommet på banen. Men det er slægten, der starter bedst ud. Deres targetman op top holder bolden godt. Prøv at slide den igennem, og Alex Atletisk kommer lige til rammen, så han kommer through. Og så kommer SD Mads ud. Nej! Hold nu op, hold nu op. Nej, det er helt clean. Så vi får lige confirmet, at Alberta, den var helt clean. Og jeg ser noget Magic ind på banen, Viggo Magic. Hey! Godt lavet, Bis! Så som vi hørte af Bird, så mener han, at Pap han er cursed. Og jeg begynder at tro på ham. Alene! John, please! John, please! 5 minutter i anden halvleg, jeg ved, at nogen kommer for at se de nye signings. Og her har vi Frost op på toppen. Samler bolden op, lægger den videre til Viggo Magic. Du kan lige så godt tænde op for Twitch TV/highlights, når han samler bolden op. Her lopper han igennem til Danny Fernandes. Tak, Benja! Ellers kom op, drenge! Var ikke Danny? Så vi begynder virkelig at sætte os på kampen nu. Frost kommer ned i banen og bliver involveret igen. Det kan han videre til en pappe. Han har Viggo Magic fri ind på midten, så han skal bare finde ham. Og det gør han også. Og så har vi ham den lange ud på venstre bak, der skriver og skriger på bolden. Han vil have den. Så det har virkelig været all ball de her 10 minutter, der er gået anden halvleg. Slægten kan ikke spille sig ud. Og så prøv at se vores nye signing Frost, hvordan han laver hold-up play her. Tager den med brystet, som nogle piger skør på OnlyFans. Tager et langt træk forbi 2 mænd. En pappe ind i feltet.
Papa the Goat. Det kan være, at The Curse er løftet. Det kan være, at han er slagt en ged. Og han er også nede og laver det dirty work direkte efter han har scoret og vinder bolden. Men vælger så, at han vil have et frispark. Dommeren giver det ikke. Men der har virkelig været all-borgeren her i anden halvleg. Igen ser vi Frost ligge ned til Danny Fernandes. Laver lige en Costa Rica-stans. Skal tage den videre over til en Mbappé. Han viser også lige, at han kan danse lave et par trin rundt om sig selv. Ender med stadig at sælge hårbånd til deres nummer 18. Prikker han videre til Vigo Magic. Kan han lægge tilbage til Papa. Det bliver et fantastisk mål. Jeg kender målmanden. Han hedder Neuer. Han er meget usikker. 18 minutter ind i anden halvleg, Borgen fortsætter. Danny Fernandes dropper ned igen imellem space. Finder bare en dyb bold til Pap, og så er vi fuld igen. Og Pap prøver at krydse ind til Frost, og det er lige ved at lykkes. Vi kan også se, at solen er ved at gå ned over Valby Idrætspark. Det betyder, at kameraet på GoPro det bliver helt blændet, som I kan se. Man kan snart ikke se en skid. Og her ser vi første highlight for slægten her i anden halvleg. En lang ball over det top. Med SMS ud og rydde op. Får du ikke en rigtig connection på? Der er stadig flest pink trøje hjemme, så farligt er det heller ikke igen. Azalis kommer over for at genere ham. Nummer 18 sammen med bolden op. Tager på træk. Ender med at spille nummer 7 igen. Har faktisk masser af plads ude på kanten. Men han rammer deres klubhus med den der. Så er vi over halvvejs nu i anden halvleg. Og igen med hold-up play for vores nye sang Frost. Holder bolden godt op. Og så ser han Vigo Magic afsted. Og så vil jeg faktisk gerne confirm, at Bird ude på sidelinjen, han lavede noget witchcraft. Og kan confirm, at Paps curse, den er løftet. Vent og se på banen, det er det, vi snakker om. Okay, snakker jeg. Baby, la ciencia. Ay, ven. Aunque digan que a donde voy, le doy gracias a Dios. Jeg er ked af, at jeg lige til at putte mig kontrakt i en sag. Som Papa the Goat, han er tilbage. 2 mål, og Bird med sin witchcraft fjerner hans spil på siden. Og nu lugter det som 3 point til Boghavn IF. Men nu er det slægten, der kommer frem. Får et hovedstød. Lille bitte smule close. Halv time i anden halvleg nu. Boghavn skal bare see it through. Og så tager vi de her 3 point på hjemmebane. Men nu er det mere fra dem. Den norske laver lige et fake shot, eller han går igennem hans ben. Sibik er kommet på banen igen. Droppet ned, samler den op. Louis Løve ved, at der er en Costa Ricaner ude på venstre kant. Og han kan lige tage folk til danseteam. Sætter lige deres højre bakke af på San Jose. Og Pap, han er tilbage for real. Så there we go, 4-0 til mægtige Boghavn. Papa tilbage, hat-trick hero. The GOAT kan komme op på 33 mål igen. Eller var det 34? Jeg kan ikke huske, hvor mange mål han lavede sidste sæson. Det var i hvert fald en rekord. Anyways, jeg har ikke lavet så mange highlights for forsvarsspillerne her i kampen, så I får lige en af Alex Atletisk. Klask dem. Mange spørger mig, hvad SDI står for, og D'et står for dynamisk. Her kommer nemlig helt ud af feltet og claimer bolden. Og så bliver han herude. Bliver presset af 2 slægtenspillere. Det spiller direkte op i en slægtenspiller. Flyver ned i en tackling. Og hvad nu den musik, der begynder? What? Bro, what are you talking about, man? Så uden at have nogen idé om, hvad det er, Mads laver. Jeg ved ikke, om han prøver at lægge den tilbage som en tilbagelægning med en header. Og tror, Alex må tage med hænder. Men i hvert fald, inden tiden er gået, så fløjter dommeren af. Og så kan jeg confirm, at vi får alle 3 point i dag. Og det er vigtigt 3 point. Også et virkelig godt hold, vi stiller. Vi spiller en rigtig god kamp. Vi spiller dem ud fuldstændig. Og lad os lige se, hvad det gør for vores pulje. Som I kan se, så er det meget early days. Der er også nogle hold, der spiller flere kampe end os. Det er en maraton, ikke en sprint. Lige minder jeg om, at vi skal spille 28 kampe. Anyways, tak for at se med. Husk at like, comment og subscribe. Formanden out. Lange mand. Du med en vigtig 3 point. 4-1. Fantastisk kamp, Pap. Synes du så fornuftigt over hele linjen? Stadigvæk rigtig mange ting at arbejde med. Der går lidt for meget til 5 i stadigvæk med noget stressværk. Ikke også? Fordi vi rigtig gerne vil score mål. Men vi scorer mål, når det er, at vi har pasningerne i høj fart, og vi får dem ud at løbe, og vi får dem spillet rundt. Jeg synes generelt ser det fint ud, men der er stadig en masse ting at arbejde med. Så det er rigtig, rigtig flot. Jeg synes, det er et sjovt hold, der er nedrykker for serie 3, 4-1. Vi kunne have vundet 10-2. Ja. 10-0. Ja, Mads havde også 2 gange. Ja, 2 store.
Så kommer jeg til sms, endnu mere med ham her til aften. Men prøv at høre, vi er på vej nu. Ikke? Vi er fandme på vej nu. Vi slår nummer 1. Ikke? Ja. De har ikke tabt den kamp. Det har de nu. Og nu har vi et eller andet RPIF og Nordvest næste gang. Må det ikke der ligger 6 point i streg her. Jeg synes, jeg er fornuftigt. God landskab senere. Gå ud og nyde det med nogle. Og så fandme godt spille gang. Ja, gutter. Fucking godt, gutter. Fedt det her, dreng. Vi moser videre. Dreng, er vi der? Ja! Er vi der? Ja! Det var dit og vandt i dag!